Altså lige nu er der lige inden at arbejdsdagen starter, så er der lige en lille biljagt på vej for at få fat i mine pakker. Så er der kommet nyt guf. Det glæder mig sindssygt meget til at vise jer. Lad os tjekke det ud. En kasse. 2 kasser. Hold. Den glæder jeg sindssygt meget til. Og vise jer, hvor har jeg gjort af min kniv. Den har jeg lige der. Er du klar? Det her. Det ud for fedt. Okay. What? Håndtag. Der er en kasse der. Den er tung. Ja, der er sindssygt mange ting, man bare skal investere i til sådan et her værksted. Men det er også noget af det, der er sjovt med det hjernedødt. Og når man først går i gang, så går man i gang. Hold nu op. Men det bliver fedt. Woo! What? Åbn her. Åbn her. Mit svejseværk. CO2-svejseværk, det kan både, det kan tik, mik og mak. Ej, det glæder jeg mig sindssygt meget til. Og så er det lækkert her. Nyt svejseværk. Et Stammers. Rigtig nice. Og fået 2, holder. Eller stander, eller vogne, whatever, til de her svejseværk, hvilket er super nice, så det er rigtig nice. Og så har jeg lige fået en pakke, og som I kan se her, det er jo min pladevalse, som snart skal sættes op også. Jeg venter lige på 2 ting, som jeg glæder mig sindssygt meget til at vise jer, men det ser I, når det kommer. Men jeg venter på 2 rigtig gode ting, som også er super essentielle herude til. Jeg håber, I kan lide min midlertidige designerlampe. Det er jo sådan noget, der er oppe lige nu. Så har jeg lige lavet min LED-krusse dulle. Den hedder halvknops lampen. Men jeg har lige fået den her pakke her. Jeg må lige åbne den her. Prøv at se den her. Wow. Fjernbetjening. Fjernbetjening on. Off. Nice. Og lige batteri. Nice. Men prøv at se her. Det her skulle meget gerne være memo her. Det skulle meget gerne være nogle fjernstyrede stikkontakter, tænd og sluk kontakter. Tjek det her. Wow. Så åbenbart så, nu sidder de jo selvfølgelig sådan en her. Jeg kan sætte stik. Og så burde jeg kunne aktivere stikkontakten med den her. Jeg har lige sat min, mit stik ind i stikkontakten. Wow. Og jeg har lige, programmeret den super simpel. Man sætter den ind i stikkontakten, den blinker rød, og så holder man bare lige, hvorfor et nummer man vil, ind i 3 sekunder, indtil at den siger dit, og så kan du se, den blinker, og så lyser den bare helt rød, og så er den der. Og så kan man tænde og slukke. Så prøv lige at se her. Nu har jeg bare lige sat den til mit lys. Sindssygt. Okay. Jamen, der hvor vi så er kommet til nu, det er, at jeg er ved at har lige fundet min blok. Whatever stykke papir jeg lige kunne finde.
En af de store ting, som jeg har fundet ud af her i værkstedet, der er super vigtigt, det er udsugning. I hvert fald spån udsugning. Og egentlig bare støv og alt det her savsmuld. Så jeg har fået fat i sådan en spånudsugnings en spånudsuger. Sådan en Laguna B-Flux 1 hedder den. Kommer I til at se. Men så venter jeg egentlig bare på, at den bliver leveret, fordi at det er super vigtigt at få fjernet alle de her støvpartikler fra luften, og også bare mere, når der bliver skåret af det her. Så den kommer til at sætte noget hernede bag i. Og så nu er jeg egentlig bare lige ved at skulle finde ud af, hvorfor noget rørsystem, eller hvorfor nogle ting, jeg har brug for. Jeg kommer til at lave det af spjugerør, så det er af metal og jord, sådan så der ikke kommer noget statisk elektricitet i den her udsuger, og så forhåbentlig, eller så vi ikke får brand og whatever. Men lige nu skal jeg bare lige finde ud af, hvor mange rør skal jeg bruge, hvor mange bøjninger, fittings, alle de her ting skal jeg. Så det vil jeg sidde lige og finde ud af. Og jamen, så skal det bestilles. Yay! Vildt, hvor mange ting, der skal gøres i sådan et værksted der er. Jeg er bare hoppet lige ud i det. Der er godt nok mange ting, der skal holde styr på. Også bare vores strøm og alle sådan nogle ting skal være henne. Så yay! Men det er fedt nok, det finder vi ud af. Men jeg har lige købt noget andet også. Fordi, hey, don't judge me. Jeg har købt Iron Hell. Men lige nu har jeg egentlig bare brug for noget lidt billigt. Så vil jeg rigtig gerne have, hvis jeg nok kunne lave, stille den derind, og så trække nogle slanger ud. En her til min min bordsav, som kommer til at stå faktisk lige her på hjørnet. Og så vil jeg gerne have en trukket herhen til bordet her. Det er store drømme. Lige nu kommer den bare til at stå lige der. Og så kan jeg bare bruge den til at puste mig ren for støv. Jeg skal først åbne. Hallo. Ting herinde skal godt nok også ryddes ud, hva'? Er du sindssyg. Mit løbebånd, Liams nye seng. Min cykel står derinde, og alt det her, det skal også bare... Så jeg kan, når jeg får ryddet alt det mit træningsudstyr, der står der, hold nu op, mand. Lige snart jeg kan, så... jeg har fået det her ud. Så skal det bare ind til træningsrummet. Ind til træningsrummet. Det her er jeg super spændt på, fordi det er jo noget rigtig lækkert strøm, der sidder her. Det håber jeg virker. Nogle forlængere og noget adapter, fordi jeg godt tænker mig at faktisk få det der strøm ind på den anden side, ind til maskinerne derinde. Jeg har fundet alle mulige gamle ledninger og stik og halløjse, men jeg fandt også noget rigtig sejt. Noget byggestrøm. Hallo. Jeg har ingen idé om det her det virker. Og så fandt jeg en gammel sådan en her 380 ledning. Ja, jeg tror ikke rigtig helt den virker, fordi den er sådan sat sammen to steder dernede. Men noget det jeg rigtig godt kunne tænke mig at se, om jeg kan prøve, det er, jeg vil rigtig godt tænke mig at se, om jeg kan herover klippe den over her, drunk. Og så vil jeg rigtig godt sætte det her stik. Nej, ikke det her. Det er i den anden ende, så vil jeg gerne lave en, hvor jeg kunne sætte den her. Men den jeg leder efter var her. Den her vil jeg rigtig godt se, om jeg kan sætte den her i. Fordi så vil jeg rigtig godt prøve at se, om jeg kunne tage den der byggestrøm. Hop herind med den. Med min lille forlængerledning. Tag det her stik. Los stickers.
Og brag den ind i der. Glonk. Lige her. Som I kan se, ind i der. Ud byggestrømmen her, og så se om jeg kunne få det ud til de normale 280 volts, eller 220 volts stik. For hvis jeg kunne det, så ville det være genialt. Okay, sygt nok. Se lige det her. What? Øj. Hvordan det virker? Ej, jeg er sygt spændt på det her. Men ja. Like a glad. Sindssygt. Så skal den derhen. Men hey, det er fint nok, fordi jeg har lavet den til, at man ikke kunne hænge den et eller andet sted. Skal vi prøve at se, om den her den kommer på. Der er ikke engang der fil jo. Ja. Ja. Om man tør tænde den her. Hente forlængerledning. Ja! Ej, hvor er jeg sindssyg. Yes! Yes. Rigtig mange tak, fordi at du følger med på den her kanal, og bare rejsen her i, jeg starter firma og bygger værksted and what not. Hvis ikke du allerede har gjort det, må du meget gerne like og subscribe til kanalen. Det er super nice, alle jer, der gør det, og det gør bare en stor forskel, og det er en stor hjælp, og fordi at the end of the day, så kunne jeg bare rigtig godt tænke mig, at med den her kanal, og gør den så stor som jeg kan i forhold til at kunne inspirere dig derude, forhåbentlig til at kunne træde ud i dine drømme og se lidt behind the scenes om, hvordan det er at gå den her iværksætterrejse, og forhåbentlig kunne inspirere dig til at ture og hoppe ud i den, og se at det ikke, man behøver ikke at være sådan den helt perfekte og bedste til det hele, til bare at hoppe ud i en drøm. Så det synes jeg viser rimelig godt. Men det er så fedt, at du er med. Endelig. Smid en kommentar, hvis du synes det er nice. Hvis der er nogle ting. Rigtig mange tak for alle jer, der smider kommentarer. Det er super nice, og der er allerede et par rigtig fede videoer, som jeg skal have arbejdet ind i den næste plan. Så vi ses derude. Ses i næste video. Jo.